Ja, i dag, du skal altså lave en is til mig, ellers bliver jeg ked af det. Og ja, den skal, og isen, ikke? Den skal helt ned i. Ja, det er meget vigtigt, du husker det. Meget vigtigt. Ja, den skal helt ned, og det skal drejes sammen, så der er plads til mere. Det har min morfar sagt, at der er plads til mere, hvis man presser. Og det skal bare helt ned, okay? Ja, det skal helt ned. Det er meget vigtigt. Hey, skal vi ikke lige til at tale lidt på opsætningen, Ulrik? Jo, det er meget vigtigt. Opsætningen, det er meget vigtigt. Fordi vi skal jo have isen øverst og sådan noget. Så ja, kasha. Ja. Men det er så meget vigtigt det her. Det er meget vigtigt. Så ja. Isen, den skal altså snart komme, fordi nu begynder jeg altså sådan at blive sådan lidt sur. Det kan jeg godt mærke på mig selv, jeg gør. Ja, det kan jeg nemlig godt mærke. Og det er sådan virkelig irriterende, for det skal bare ske snart. Ja, det skal bare ske snart. Ellers det bliver lidt kære. Skøn jer, ikke? Og kosher. Find den is. Find den så. Ja, find den så. Eller hent den hed det skulle nok. Ja, hent isen. Og der jeg skal have mig M's øverst, det er meget vigtigt. Og chokoladekrummel. Ja, chokoladekrummel er meget vigtigt. Ja, og alt muligt andet. Ja, chokoladekrummel allervigtigst. Så kom nu, I skal skynde jer. Kom nu, i gang i kampen. Kom nu. Jeg er så sur. Ja, kom så. Ja, nu har jeg så også sat den der underlige stikbold i pause, I står og leger. Fordi den der is, jeg har ventet i hele 10 minutter på at få den. Det er bare ikke i orden. Nej, det er ej. Jeg vil bare have min is. Det er ikke meget for langt af landsholdets bedste stikboldspiller, eller hvad nu leger. Ja, det er bare ikke i orden, dog. Nej, det er det ikke. Nej. Og kan I se den der, der står til ned op i loftet? Ja. Den, eller tæller op, det er fordi vi har brugt så lang tid på det. Det er bare ikke i orden, jeg vil have min is. Okay, vi skal nok gøre det, men altså, vi skal have sådan lidt mere ro på, ikke altså. Fordi altså, vi har jo også en, vi er i VM i håndbold, vi er i finale for helvede, ikke? Ja, vi er i håndbold, men okay. Kom så, vi finder den is. Kom så. Ja. Hej Lillebæk, vi vil godt lige sige, at den der is, du gerne vil have, den har vi fundet, og den er som du vil have den, men det er altså lidt underligt, fordi altså vi er i gang med VM-finale for helvede. For helvede, altså. Vi skal lige have gjort i gang, ikke? Men nu giver jeg dig isen, så ja, det er for alle spillernes vegne, så ja, jeg håber du bliver glad for dem, du. Ja, her. Ja, mange tak. Chokoladekrummel, godt. Det her, det smager godt. Der er lige en, der vil interviewe mig. Ja, hvad synes du om deres præsentation? Ja, jeg synes det er okay. Nå, hvad så med opsætningen? Ja, det er sgu okay, men altså, der kunne godt have været lidt mere krømmel, det vil jeg godt sige. Ja, det vil jeg godt sige. Ja, men hvad så med deres indsats for dagens kamp? Ja, kampen for at få den is, den var jo ikke så stor alligevel, fordi altså, der var jo kun 2 i køen, så ja, den har jo ikke været så stor alligevel, vel? Nej, det har den nemlig ikke. Nej, nå, men hvad så med deres kampindsats? Kamp, og ja, de står og leger hip hop, ikke? Men den der underlige bold, kaster den frem og tilbage, men de jublede, skulle det sige, så jeg tror, de fik en god stolthed, da de gav mig isen, dog. Ja, det gjorde de sgu. Men ja, de er virkelig glade, kan jeg se på dem, ja.